Liberal Alliance i guder. Det er jeg nødt til at sige. Det her, det er game over. Jeg synes ikke, vi bør spille så meget tid på det. Jeg synes, det er... Partiet er jo under afvikling. I ugen, der gik her, der var der et lille bitte parti, der hed Liberal Alliance. Jeg tror heller ikke på det, fordi læg lige mærke til, vi er ikke i valgkamp endnu, ikke formelt. Og først alle de andre begynder at annoncere manisk, ligesom liberal, så har de ikke pladsen for sig selv, og så får du ikke den form for effekt i øvrigt. Liberal Alliance i guder har holdt sommergruppemøde også. Jeg havde aldrig drømt om, at Anders Samuelsen skulle være gæst i vores program. Ærligt talt, har vælgerne overhovedet ikke læst det politiske program på det her parti? Det er eneste parti i Folketinget, der vil afvikle velfærdssamfundet. Jeg er hos Liberal Alliance, indtil der sker noget nyt hos de konservative. Det er jo sådan noget, der gør det robust, og ikke så meget, at det her det er reformdrevet, og det er alt muligt. Der er bare en kæmpe risiko, at de her tidligere radikale, Samuelsen og Simon Emil, at deres almindelige selvovervurderingsgen, det lige pludselig løber af med dem. Well done til ham. Så må det være. Held og lykke, Anders. Der kom nogle spidskandidater i det parti, vi altså ikke vil snakke med, eller om Liberal Alliance. Prøv at høre, det her det er en dobbelt Jørgen Poulsen med skrue. Og de der vil som popcorn springe op af en gryde med alle mulige gale ting. Samuelsen, ja, han ser ud som en lysende stjerne. Ja, glædelig jul. Hans partiprogram. Altså, hvad vil manden andet end at have mere medvind på cykelstier? En gave til lykke, der overhovedet er sådan en tom spand et sted, hvor man kan lægge sin proteststemme hen, når man er vælger i den borgerlige lejr. Kan Samuelsen overhovedet andet end at hugge proteststemmer fra V og K? Liberal Alliance i guder.